Og det næste spørgsmål hedder, nævn to nuværende OB-spillere. Og I kan ringe ind på 98 12 50 91. Altså to, der spiller deres trup lige nu. Vi sidder med listen her, så I kan ikke bare komme med et eller andet navn. Jeg er klar til at tjekke. Vi kan dem alle sammen. Ring ind på 98 12 50. Man kan ikke sige Niklas Helenius igen. Nej, det kan man ikke. Du kan ikke sige Niklas Helenius. Hallo? Hallo? Ja, hej, det er Mads Kasket. Hej. Hej. Kan du nævne to? Jeg har et smart til jer. Okay, Mads, kom med svaret. Det er Niklas Helenius, en af dem. Du må ikke sige Niklas Helenius. Du skal komme en anden. Hvad siger du? Du må ikke sige Niklas Helenius. Jamen, for helvede. Kenneth Emil Petersen, så? Hvad siger du? Kenneth Emil Petersen. Okay. Den er godtaget. Ja, så I, Mads. Så er der også Mads Nielsen. Ja, og den er også godtaget. Tillykke, yes. Du klarede det. Tak. Så er der to billetter til dig. Du ringer også, yes. Bare her, når programmet er slut, så får vi lige dit navn og den, du skal have med. Skrevet tak ud. For det. Kan du have en god weekend. Tak i lige måde. Hej. Hej.